Men det lykkedes dig at slippe ud igen. Her kan jeg sige velkommen til dig, Morten Nielsen. Vi så de vrede og utilfredse medarbejdere tidligere på dagen. Hvorfor sender I regningen videre til Lønmodtagernes Garantifond? Burde I ikke selv have betalt regningen, mens der stadig var penge i kassen? Altså nu er jeg nødt til at sige allerførst, at vi har ikke utilfredse medarbejdere. Det er rigtigt, der var en gruppe af vores medarbejdere, nemlig de polske bud her, som ikke havde forstået, at de selvfølgelig er ansat under ordnede vilkår, og at de derfor selvfølgelig får det, de har til gode. Resten af Nyhedsvisens medarbejdere har jo kæmpet en brav kamp og vist engagement og fightervilje igennem hele projektet. Så det synes jeg lige, vi skal slå fast. Og at vi sender regningen videre til Lønmodtagernes Garantifond hænger jo sammen med, at vi har drevet et projekt, vi har troet på, men som har vist sig ikke at kunne lade sig gøre. Og når det sker, jamen, så er det jo på den måde, at virksomheder afvikles. Men synes du, det er rimeligt? Fordi på den her måde, i Lønmodtagernes Garantifond, så er der jo flere, der kommer til at betale jeres regning, som ikke har noget med avisen at gøre. Ja, det kan du sige lige så vel, som hvis ikke vi havde startet Nyhedsvisen, så var der blevet indbetalt med mindre ja-skat på alle de lønninger, vi har udbetalt. Det er nu engang sådan, at når man starter en virksomhed, så er der en vis risiko. Vi har drevet en ordentlig og en hæderlig forretning efter bogen, men den har desværre vist sig ikke at lykkes for os, pokkers os. Men I har jo tabt knap 1 million kroner om dagen. Burde den ikke være lukket for længst? Nej, nu kan jeg så høre tidligere på indslaget, at der var en fra en anden avis, der gerne ville udtale sig negativt omkring vores forretningskoncept, og det har vi jo hørt mange gøre undervejs. Vi har fortsat driften af Nyhedsvisen frem til nu, fordi vi har ment, at der var mulighed for at skabe en god forretning. Og det er der folk, der har investeret i. Der har ikke været nogen hemmelighed i, at Nyhedsvisen har været et nyt koncept, som ikke var afprøvet før, og i det er der selvfølgelig en risiko. Men det er jo ikke mere end en måned siden, at der kom en ny amerikansk partner på banen. Hvordan kunne det være, at der kun skulle gå en måned, før at I jo indså, at nu var der ikke flere penge i kassen? Jamen altså, for at være helt ærlig, så har vi på Nyhedsvisen lige siden dag 1 arbejdet med den virkelighed, at da vi er tabsgivende i vores etableringsfase, så er vi fuldstændig afhængige af, at vores ejere vil lave kapitaltilførsler. Og det har de gjort mange gange undervejs i forløbet, men ikke den her gang. I fredag så kom det der frem, at Nyhedsavisen havde givet et bud på Metro Express, og så i går aftes så lukker I avisen. Hvordan kan I byde på noget, når I ikke har nogen penge i kassen? Nu kan jeg ikke kommentere konkret på den udmelding, der kom omkring Metro Express, men jeg vil bare sige, at der har været mange ting fremme omkring Nyhedsvisen, og meget af det er også blevet hypet sådan ganske pænt ud af proportioner. Vi har fyldt, vil jeg sige, mere i spalterne og i pressen, end vi måske har været berettiget til, hvis man kigger på vores virksomhedsstørrelse. Men det er rigtigt, der er kommet nogle meldinger, som man har kunnet tolke i forskellige retning. Sådan er det. Men hvordan kan I byde på noget, når kassen er tom? Jamen, vi har ikke budt på noget som helst. Men er det ikke rigtigt, at der har været fremme, at I har budt på Metro Express? Der har været en dialog. Men hvordan kan I byde på noget, når I ikke har nogen penge i kassen? Jamen altså, det er jo et spørgsmål om, hvad vores ejere ønsker at investere i. Og hvis de har ment, at et opkøb af Metro var fornuftigt, jamen så har de afsøgt den mulighed. Og det har de så talt med Metros ejere om i Sverige. Og det er vel ganske normalt i forretningslivet, at man søger konsolidering, hvis man ser en fordel i det. Ifølge jeres konkurrent fra Metro Express, Per Michael Jensen, så var det jo, som du siger, forretningsmodellen, den var gal med, mener han. Hvorfor valgte I en strategi, hvor I underbød annoncepriserne? Jamen altså, jeg vil da sige det sådan, det er ganske fint, at Per Michael Jensen han udtaler sig sådan, nemlig at vores forretningsmodel ikke fungerer. Jeg mener nu, at der er mange forretningsmodeller i den danske avisbranche, der ikke fungerer. Det var rent faktisk en årsag til, at vi startede Nyhedsvisen op. Vi mente, at vi med Nyhedsvisen kunne skabe en forretning, der kunne være fremtidens model for en avis. Det går ikke voldsomt godt for aviserne. At det heller ikke lykkedes for Nyhedsvisen er ærgerligt, men det troede vi, det ville. Med at dumpe priserne på annoncemarkedet? Nej, vi har selvfølgelig gjort, hvad vi kunne for at komme ind på markedet, og det er rigtigt, vi har givet annoncørerne mulighed for at købe mere attraktivt end det, de har kunnet hos andre. Men altså, vores konkurrenter har også mødt os med prisdumping, og at der er nogen, der måske piver lidt over, at vi også har været aggressive på priserne. Altså, det er en del af spillet, lige så vel som vi er blevet mødt med tiltag fra vores konkurrenters side. Det har vi taget med oprejst pande. Det må man være forberedt på. Men var der noget, du ville have gjort anderledes? Var der noget, du ville have gjort anderledes i dag?
Ja, nu har vi været i gang i 2 år. Jeg må nok sige det sådan, hvis ikke der var ting, vi kunne se tilbage på og ønske, vi havde gjort anderledes, så havde vi simpelthen lavet for lidt. Og vi har haft et ganske tilpas intensitetsniveau på nyhedsvisen i den periode. Og derfor er der selvfølgelig ting, man kunne overveje at gøre anderledes. Men jeg må sige helt grundlæggende, at det koncept, vi havde sat os for, det tror jeg på, man kunne gennemføre, hvis man havde haft længere tid til det. Men med det marked, der er nu her især, når vi taler om at skaffe finansiering, så må vi sige, at det var ikke muligt for os at skabe den tid, der skulle til. Eller de penge, der skulle til. Nu har I jo også nu har I foræret markedet til jeres ærkekonkurrenter, Metro Express. Har det været pengene værd, synes du? Det var pengene værd, hvis det var lykkes for os. Men jeg vil da også sige det lige ud. Nu hvor det ikke er lykkes for nyhedsavisen, så kunne man godt have brugt de penge på noget andet. Og vores ejer kunne have tjent på noget andet. Men det er jo altid nemt at være bagklog. Jeg kan heldigvis sige, at vi har givet det chancen fuldt ud, og der er blevet kæmpet, og at det så ikke lykkes den her gang, jamen det må vi tage med. Tak til dig, Morten Nielsen, fordi du var med her i 17 Finans.